DN Roskilde, der oprindeligt startede projektet med plejen af biblomstgrænten her. Og vi har gjort det i nogle år efterhånden. En stor fornøjelse, hyggelige arrangementer. Vi plejer også at give frokost. I år der skal man selv have det med, men vi giver noget kage. Og så er det altså i år, der har vi ikke taget initiativ til at starte det, men det har Jimmy. Han sendte en mail ud tidligere på året med en 4-5 steder, hvor der skulle laves efterslæt her i sensommeren, det tidlige efterår. Og det her var et af stederne, så det bakker vi selvfølgelig op om. Og der er heldigvis mødt en del glade læsvinge heroppe. Så man kan se på det her stykke film, så har han i øjeblikket travlt med at instruere en af deltagerne i god læteknik. Det kan man altså også få her. Det afslåede materiale, det skal selvfølgelig fjernes, og den sædvanlige måde at gøre det på i nutiden, det er på plastpræsendinger, som man trækker. Her på biblomstskrænten er det dejligt nemt at trække det ned, men det kan godt være, at her hvor vi er så tæt på det flade plateau ovenfor, hvor der i øvrigt er planlagt skal gå en ringvej senere. Det kan godt være, at vi lige trækker det de få meter op, i stedet for helt ned til vejen, hvor det så, hvis det bliver trukket ned, så vil det senere blive afhentet af Naturstyrelsen, som jo ejer Himmeløvskov.